Anna, og i dag der vil mig og Barbara så lave en sådan en Barbara eller Anna, og og vi vil bare gå i gang. Det går ud på, at man løfter den her op, for eksempel hvis det er et spørgsmål. Hvis det er Anna, der er bedst til det, så løfter jeg den her op, og hvis det er mig, der er bedst til det, så sådan her. Og ja, vi vil bare gå i gang nu. Første spørgsmål. Hvem er bedst til at bage? Ja, det kan vi godt blive enige om. Ja, du. Andet spørgsmål er, hvem dyrker mest sport? Det er godt, vi kan blive enige, hva'? Vi er faktisk meget enige. Ja. Næste spørgsmål har du. Okay. Hvem er bedst til at lægge make-up? Tvivl. Det er sådan halv-halv. Ja. Halv-halv. Ja, men den, der bruger mest make-up, er... Ja. Næste spørgsmål er, hvem er bedst til at holde orden i dine ting? Altså, jeg holder nok mest orden derhjemme. Ja, På værelset. jeg er virkelig dårlig til at holde orden. Selvom det her det er mit værelse. Ja. Næste spørgsmål. Hej. Hej. Igen, ja. Hvorfor siger vi hej, mens jeg er pauserne? Nå, vi har lige fundet en cappuccino. Ja. Og næste spørgsmål, det er, hvem går mest op i sit udseende? Ja. Der. Okay, det bliver vi aldrig enige om. Har du det? Ja. Spørgsmålet efter det, som jeg tror er spørgsmål nummer 6 eller sådan noget. Jeg holder ikke lige helt styr på det. Men det næste spørgsmål, det er, hvem går mest op i sit tøj? Ja, især hvor det er fra. Nå, ja, så er det dig, der har et spørgsmål. Det ved jeg ikke. Hvad kan jeg tage? Og næste spørgsmål, det er, hvem rejser mest af os to? Og det gælder også med sådan noget, hvis du ud at sejle og sådan noget. Nej, det er kun udlandet, der gælder gerne ikke. Nej, det er sådan, det er på udflugt og sådan. Det er lidt af hver. Okay, så synes jeg, vi gør det lige meget. Ja, så er det lige halv-halv. Men jeg er nok mest ud at sejle og sådan noget. Ja, det er fordi, jeg ikke har en båd. Ja. Næste, det er, hvem bruger sin telefon mest? Okay, det kunne vi godt blive enige om, hva'? Det er helt utroligt. Nå, ja. Okay, hvem spiser mest i skolen? Hun spiser ikke en skid, det er jeg jo sige. Ja. Jeg er lost. Hvem er bedst til at tale andre sprog end dansk? Og hvem taler mest andre sprog? Ej, okay, det er nok mig. Ja, det tæller nok mest, men vi er sådan lavet en lille plan om, at vi skal lave sådan noget. Var det fransk eller fransk? Var det ikke? Ja, vi skal måske gå til fransk næste år. Ej, jeg glæder mig til, hvis vi skal. Ja. Nej, hvor irriterer det mig egentlig, at jeg ikke må lave en YouTube-kanal. Vi ikke vil så like, hvis I synes, jeg skal lave en YouTube-kanal, eller hvis den her video er god, fordi så kan jeg ikke få overtage min mor. Nå. Har vi flere? Jeg tror ikke, der er flere spørgsmål. Så det var vi bare alt, var det ikke? Jo. Og så kommer der nok flere videoer, men nok ikke lige i dag. Men så ses vi i min næste video. Hej hej. Det gider ikke gå i gang. Ej. Jeg tror altså, der er i gang. No. Ups. Hvad så? Er I klar? Du er ikke i gang, vel? Jo. Din spad! Ej, det skal vi lave med. Nej,